kan du komme på en grund til, hvorfor de fleste folk vælger en fastfood-restaurant, i stedet for at gå til kvaliteten her på en café? Jeg tror, det handler om folks smag. Altså, hvad man synes smager godt. Jeg tror desværre, at mange mennesker har vendet sig til, at god mad, det har en bestemt smag. Og det er for eksempel McDonald's mad, som leverer den her, hvad skal man sige, ensartethed. Og det forbinder folk med god smag. Ja. Så med hvad er fordelen så ved at være en sund restaurant på Skældsø? Det ved jeg ikke, om det er nogen fordele. Jeg tror, vi rammer en helt anden målgruppe end unge mennesker, og nogen, som kun lige holder ind med bilen. Vi vil gerne have folk, de bliver siddende og nyder noget god mad. Så det er også en af ulemperne af, vi trods alt er en café, hvor man skal ind og sidde og hyggeligt. Altså, det kan man sige. I gamle dage, altså, hvor det ja, lidt mere tid. Man kan sige, at vi mangler den der fast-del. Ja. Det er måske ulempen, at vi kan kun tilbyde sandwich eller salater, hvis det skal gå stærkt. Så der skiller vi nogen fra. Hvordan har I det så med, at fastfood-restauranterne er så, altså, de virkelig tager alle de unge, virkelig, og altså, de rækker penge meget ud til de unge, fordi det i starten kan, ja, det er jo ikke på sigt, men... Altså, det er lidt sørgeligt, ja. Men jeg tror, vi supplerer hinanden rigtig godt. Vi kan ikke levere det, som en fastfood-restaurant eller kæde kan, så vi kan nok ikke undvære hinanden. Der skal være en balance af begge dele, og det tror jeg, der er her i Ringe for eksempel. Det passer meget godt. Ja, det tror jeg. Så hvad vil du skyde på fremtidens mad, så kunne være? Det håber jeg bestemt, at det er mere lidt, men godt. At man får lidt øjnene op for, at man godt kan bruge et kvarter længere på at lave mad, og så får man til gengæld også noget mad, som smager meget bedre og er meget sundere for os og hinanden. Kommer lidt væk fra, at mad det skal smage enten sødt eller stegt, eller, men at god mad det smager af de råvarer, man bruger. Så hvilken aldersgruppe ligger, altså personen kommer ind i en café her? Jamen det er nok voksne, tror jeg, fra starten af 20'erne og så op til pensionister. Hvorfor tror du det? Jamen jeg tror, fordi at de unge mennesker, de gider ikke at spise røget laks eller peberrodsalat eller håndmadder med roast beef. Jeg tror, de vil have en helt almindelig burger. Jeg tror, det kommer til at gå godt i fremtiden for en restaurant, som kører den sunde stil her. Ja, det tror jeg. Jeg tror, man bliver mere og mere bevidst og mere og mere opmærksom på, hvad der er godt og hvad der ikke er godt. McDonald's vil altid være der, fordi vi har alle sammen en gang med et behov for at tage ind og spise en burger. Ja. Men jeg tror, til hverdag, der bliver det mere og mere vigtigt, at man lever sundt. Fordi vi bliver bombarderet med alt muligt dårlig mad fra alle kanter. Så det tror jeg bestemt. Så det tror jeg er vigtigt. Men er det så snyd i dine øjne, når man for eksempel bruger de kemikalier eller sådan til noget mad, eller når man bare smækker det i en pose, og så gør det lettere for folk, fordi man kan sige haps, og så har man usund mad i stedet for en god sund salat? Ja, snyd virker, man kan kalde det, fordi det er jo op til den enkelte at vælge det, man vælger. Men vi havde sådan en fin fedtafgift på vores fedt og sukker, som er blevet fjernet igen, som gjorde det væsentligt dyrere at vælge de fede produkter, eller de meget sukkerholdige produkter. Og man kan sige, at det, der var smart, det var, at det tvang faktisk nogen til at vælge et lidt sundere valg. Og det synes jeg var rigtig fornuftigt, at man får tvunget folk til at vælge rigtigt. Så det var helt klart den rigtige måde, man presser lidt på folk? Og... Det synes jeg. Lige så vel som man sætter prisen op på cigaretter, også for måske at holde de unge fra det, fordi det bliver det dyrere. Men er det rigtigt, at staten skal presse på os, før for danskerne kan komme ud og smage en sund mad, eller komme på ret og stil? Er det rigtige måde at gøre det på? Jeg ved ikke, om det er den rigtige måde, men jeg tror, det er en måde, som rammer alle bredt. Jeg tror, hvis du og jeg skal ud og lære folk omkring sundhed, så når vi godt langt. Hvis man skal gøre noget, som skal virke her nu, så er det en måde at gøre det på. Det var de spørgsmål, vi havde. Det var det hele. Tak. Det var ikke så besværligt. Nej. Tak for det. Ja, selv tak.